I dag skal jeg vise jer, hvordan man løser en ligning. Specifikt en ligning med parenteser. Her har vi en lignestykke 6 gange x minus 3 i lige med 3 gange x plus 9. Det vi så starter med, at vi vil gerne have parenteserne fjernet, for at gøre regnestykket en lille smule nemmere. Hvordan gør man det? Det gør vi sådan her. Vi tager 6 gange det med x, og 6 gange det med 3. Det gør vi også herover med 3 gange med x, og 3 gange med 9. Så har vi 6 gange med x, det er 6x, og 6 gange med minus 3, det er så minus 18. Så har vi den her hjørne 3 gange med x, det er så 3x, og 3 gange med plus 9, det er så plus 27. Så er parenteserne fjernet. Det var ikke så svært. Efter det her vil vi nu gerne have at fjerne 1x, så vi kun har 1 tilbage. Det er ret nemt at gøre. I den her tilfælde tager vi 6x og minuser det med 3x, så vi får er 3x. Og så tilføjer vi bare resten af regnestykkerne. Så det er minus 18 i lige med 27. Efter det vil vi gerne have de her to stykker plusset sammen. Så vi tager 3x i lige med, plusser vi dem to sammen, som så giver 45. Nu vil vi gerne have 3 skillet væk fra x, så x'en bliver selvstændig. Så tager vi x lige med, og så dividerer vi 45 med 3, som så er 15. Det betyder så, at x er 15.